Nær til skole er en gruppe elever i gang med et stykke demokratisk pionerarbejde. De arbejder på at forskønne et af områdets tunneller, der fungerer som trafikåre for unge, der skal fra Langkærparken og over til Tils skole. Tunnelen er mørk og skummel, og den har fungeret som mobbested, hvilket har gjort det utrygt for skolebørn at passere igennem den. Bag projektet står arkitekt Eske Bruun, der arbejder med demokratisk arkitektur og ser demokratiet som noget, der sker i hverdagen og kræver, at vi involverer os i vores eget samfund. 7. klasse på Tils skole er i gang med at bygge rammer ned til tunnelen, hvor vi transformerer den. Sådan får nogle trælemaler og sådan set får et udstillingsrum inde i. Det er sådan set, at vi er ved at transformere den i forhold til at gøre det fra et uhyggeligt sted eller et utrygt sted til at gøre det til et trygt sted, hvor man sådan set har lyst til at være. Så vi prøver ligesom at vinde bøtten om og sådan set ændre den rummelighed til at være et sted, hvor man rent faktisk kan måske kan lave noget ud. Trække noget undervisning ud, man kan trække noget udstillingsmuligheder ud i forhold til nogle nabolagsfortællinger, og derved få et rum, hvor man rent faktisk har lyst til at være, frem for at det er noget, man kører udenom, når man kommer hjem fra fodbold og sådan. Det er sådan set for at få arkitektur på skoleskemaet, sådan så at i stedet for at man kun lærer måske at fortolke et skønlitterært værk, og i stedet for at man kun lærer at fortolke noget kunst, så får man også en mulighed for at kunne fortolke en rummelig problemstilling, altså en en-til-en problemstilling i ens kontekst. Og det mener jeg er ret vigtigt i forhold til, at vi som fag begynder at få mere fokus på, at det der med at skulle fortolke vores kontekst, det er ret vigtigt, og det er noget, der skal være med på skemaet. Jamen, de får en praktisk vinkel på det arbejde, som vi sidder og laver inde i klasseværelserne, synes jeg. Der er noget masse matematik. Der er nogle elever, som får kræfter. Nogle af dem har aldrig holdt en sav i hånden før. Nogle har aldrig siddet med lineal og målt op til de her for eksempel bygninger, vi ser her. Altså, det er en stor, stor ting for dem at prøve de ting sådan rent praktisk og stå med det i egne hænder. For nogen går det også op for, at de måske skal arbejde med noget mere praktisk, end de ellers havde tænkt sig. Fordi her er ud af drømmen for alle at komme på gymnasiet, og det finder man måske ud af her. Måske er det noget andet, jeg skal, fordi jeg faktisk giver mening at stå med de her ting og få det til at passe sammen. Der kan man virkelig se nogen, der får nogle aha-oplevelser, hvad enten det er det, vi skal eller ej. Jamen, jeg ser sådan set demokratiet som noget en hverdagsting frem for en 4-årig ting. Altså det der med at stemme, det er selvfølgelig en del af demokratiet, men det er en meget, meget lille del. Det er, hvordan man agerer i hverdagen, som sådan set er det demokratiske samfund. Så derfor er det vigtigt at få børn involveret fra en tidlig alder i forhold til at få dem inddraget i processen omkring, hvordan man kan være med til aktivt og ændre ens kontekst til det bedre. Vi håber, det munder ud i, at de får en stolthed omkring deres område, og de får en stolthed omkring det, de har lavet nede i tunnelen. Og selvfølgelig, at det bliver en power and fest i morgen til Ragnarok, hvor man virkelig kan se, at der har virkelig været aktiviteter på kryds og tværs. Både med noget pileflat, med noget string art installation, noget graffiti-væg og andre, altså mad og dans blandt andet, og noget genbrugsplastik workshop, hvor man ligesom har sat fokus på nogle forskellige samfundsemner, sådan så det kommer med ind på skoleskemaet. C3.